Hej, der kommer lige en ny video, og det er ved at være lang tid siden, så hej, altså, og det kan jeg godt lige så godt sige det. Jeg er glad i dag, altså, bare sådan helt vildt glad, og jeg har taget mit fine tøj på nu, når det er ved at være lang tid siden, at jeg er blevet klippet, og føler mig rigtig god i det, altså. Hvad kan vi snakke om? Fordi, altså, hvis de ikke var det, altså, vi danskere her, vi kan jo ikke lave sort racisme, men altså, jeg har ikke noget imod det. Jeg elsker store tismænd, altså, store